يلا يلا يلا. تيت Ja, ja, men ja, du ved, altså... Jeg er i fuld gang. Ej, så du lige den der bot, der lige kom hen til din... altså... Ej, det var lige før, jeg ikke kunne tage det, altså. Det gjorde mig galt. Ja, han har bygget en... De bliver bare havlet ned heroverfra. Ja, han byggede, han skulle bygge en base der, ja. Ja. Var det bygget en sensor, eller hvad, tæt på? Ja, men jeg teleporterer rundt og har det lidt sjovt og sådan noget. Nå, okay. Det bliver Kratos' trick, altså, ja. Han tager sin, han tager sin command unit der, og så teleporterer rundt. Er du ikke så endnu bygget der, eller bygger? Og bygger så et shield? Ja, jeg bygger lidt shield og lidt anti og nogle kanoner og sådan noget, så, så hopper jeg videre og sådan. Ej, hvor ser det epic ud. Prøv at se på den anden side af min bro. Yes. På den anden side af din bro? Nå, det der var det bare en tæppehavn og alting. Yes. Fuldstændig havler du. Du er bare fuldstændig yeah. Nolan's take it, ikke? Det er som er... Jeg skyder på noget artilleri, som han har, der prøver at skyde på mig. Yes, I like this. Det er fordi, hvis jeg ikke... hvis jeg ikke bygger, hvad hedder det, radar, så kan min så kan min fat boys jo ikke skyde lige så langt som som de kan jo. Eller hvad hedder, altså det kan jo, altså du ved hvad jeg mener, ikke? Hvad? Jamen det gør vi også, jeg ikke kan vide hvad du mener, ja. Altså min fat boys, de kan skyde rimelig langt. Men det... helt langt. Så de har brug for hjælp, enten af andre der scouter, som tropper eller for eksempel radar. Mm, yes. Ja, men så hopper jeg bare videre. Whoop, whoop, whoop. Det gør du bare. Det er ret crazy. Prøv bare at tage et gæt. Mine opgraderede commander. Hvor lang tid det tager at bygge en SAM site? Hvad er det nu? Sådan en anti-air? Ja, Tech 3 anti-air. 20 sekunder. 8. Nå, okay. Ja, og en Tech 3. Heavy point defense. 16 sekunder. Ja. Yeah. Okay. That's impressive. Ja. Yeah. Okay, jeg ved ikke lige, hvad det var, men der er et eller andet der. Han har bygget Tech 3 artillery. Har han? Ja, fordi den der minibase, jeg har bygget, den er blevet fuldstændig åbnet. Ja, det kan jeg sgu da godt se. Eller så har han noget Tech 3. Det kan også være, hvad hedder det, tactical missile launchers. Ja, det tænker jeg også på, det måske var den. Men det kunne være, at jeg lige skulle bygge, apropos anti-air, eller ja, altså, apropos artillery. What? Apropos, hvad? Nej, ved du hvad det er? Det er sgu bombefly. Er det? Ja. Nå? Eller hvad? Der, altså, der var et eller andet, der lige ramte min... min mass extractor op i min og det lignede altså der er sådan en kæmpe stor krater og jeg hørte sådan en bombefly lyden der, ikke? Jeg har bare pisse meget anti, altså det er bare mærkeligt at det skulle være bombe. Nej, det er det ikke. Jeg tror det er hans Tech 3 assault bots der gør det, for der er mad til han har lavet herover. Så gå ned med din base nu. Nu kan jeg lige kigge på, om det er det. Ja, de kan lige bygge sådan nogle, det kan jeg også. Jeg kan bygge sådan nogle robotter, der kan sådan plante sig i jorden, og så kan de bare skyde pisse langt, og det gør bare nas. Artilleri? Ja, men jeg tror, det er hans artillery der. Ja. Det kan også være, at det er... Jeg ved, som du sagde, tactical missile. Der er et, nej, der er, der er et eller andet. Ja, der er et eller andet. Det er et eller andet hollowed jeweler, altså. Hollowed jeweler. Jamen, det er sådan noget. Jeg kan også huske, at jeg blev overrasket. Da det var.
Han har et eller andet. Ja. Jeg tror, jeg bygger mur og shields. Har du bygget sådan en mur og shields her? Nej. Der var nogle engineers, jeg har... Jeg ved ikke, om du kan se, jeg har nogle engineers på vej over på den næste ø. Ude i vandet. Det... Ja. Man skal lige huske, når man sætter nogle engineers til at assiste sin, sin commander, når commanderen så teleporterer rundt. Så. Oh. Det er sgu ikke så smart. Og det er min Caesar. Min Caesar. Hedder Caesar. Caesar. Hvor bygger du den? Med? Hvad? Ej, jeg bygger den ikke. Jeg er på vej ned i hans base. Åh, oh, det er så godt det her. Du er på vej ned i hans base? Åh, han er meget... Åh, det er han til jer. Ja, yeah, man, Caesar, den der base der nede ved dig. Den, der er en Caesar, der bare på vej ned. Nå, det er jeg. Det kan jeg sgu da godt se. Ah, det kommer til at være epic. Åh, go. Men jeg tager det stille og roligt den her gang. Jeg angriber ikke med 6 fat boys. Ja, okay. Men du kan se, det jeg gør nu, det som I kan se nu, det er, at jeg tager min sar her, stopper ind over hans base, venter på, at han skyder mig ned, og så lander jeg blødt ned i hans base. Blødt. Yes. Det den kan jeg gøre, det er, den kan være sådan en stor death ray, den der. Det laver den bare. Yes. Men du går den ikke efter de her, fordi jeg bare sagt, at den skal gå derhen. Men det kan være, at den lige kan nå at komme hen over de her units, der står her. Skal vi lige håbe, den gør det? Det gør den. Prøv at se her. Diarrhea. Den tog faktisk ikke specielt mange af dem, desværre. Nej, men så kan du tage noget af hans base, jo. Ja, han support. Jamen, der var et heavy artillery der. Det var godt, at du så den, fordi den tager jeg sgu da lige. Hvor er den henne, siger du? Det er den, ja. Det er i hans base, der. Han har faktisk også bygget en... hvad den hedder. What? Nej. No. Hvad er det jo? Hej. Jeg tager den til dig. Ja, se nu der. Nu lander den. Og bum. Lomme, bum, bum, bum. Jamen, Du teleporterer hen til mig. Jeg teleporterer hen til dig, fordi min base er gået i stykker. Din base er gået i stykker? Ja. Hvordan det? Den er blevet ramt af et eller andet. Det må være det der rabbit. Eller bare almindelig. Men det kan også godt være. Det gør så bare, at... Nå ja, når man ikke har noget strøm, så... det kunne godt være, at jeg lige skulle... Men du kommer bare ned til mig, altså. Jeg er i gang med at bygge hele min base op af shields, altså. Du kan bare jeg komme er i gang med at bygge min base op af bare... Jeg er i gang med at bygge min base op, punktum. Ja, okay. Ja, det er så ikke sjovt, det der. Nej, men det er det, der sker, når man ikke har skjold nok. Ja. Så det er godt, at jeg har skjold her. Det er bare en skjold. Så var det godt, jeg lige nåede at opgradere med commander, sådan at den kan bygge rigtig, rigtig dejligt hurtigt op igen. Ja, det er meget nice. Fordi at jeg mistede også rigtig mange af mine engineers. Men du må godt komme ned og bygge noget hos mig, hvis det er. Altså. Jamen, jeg var i gang med at teleportere hen til dig, men det koster jo 50.000 strøm. Nå. At teleportere, når jeg så ikke har noget strøm, så det er sådan lidt... Det går fedt, hvis jeg kunne bygge en paragon til, og så give den til dig. Mm. Det ved ikke, om man kan sådan. Det kunne være nice, hvis man kunne sådan. Ironisk nok, alt mit forsvar, og sådan, det var, altså, det der røg, det var min strøm og min mass. Ja, men det er også fordi, de der mass extractor, de springer også bare crazy meget. Jo, this is true. Det er også derfor, jeg altid bygger skjold til at starte med, ikke, på mine... Jamen, jeg havde også bygget strøm, men den må have ramt noget af det, der var bagved. Okay. Jeg havde bygget, ja. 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 Altså ja. Bare at se sådan der. Jamen ved du, det her det bliver rigtig langt afsnit, kan mærke. Han er også lidt sværere, end man lige har troet. Vil jeg sige. Altså han er nem nok, når man først kommer ind til ham og sådan noget. Det gælder bare om han nok. Men altså, ja. Men ja.
Men du ved, hvad jeg mener. Ja. Du kan se, jeg er faktisk i gang med at angribe ham, de er sådan en kæmpe stor haletus eller andet, der på vej ned mod ham. Sådan en stor sædsel, der er i gang. Det er faktisk en kæmpe penis, der er på vej ned til at dækslæbe hans base der. Hurtish, siger så. Dækslæber den i. Og det var bare alle mine fat boys. Ja, nu kan jeg se, hvor mange er der egentlig? 15 af dem. De skød bare på én ting, og det, var sådan, det blev bare ved. Jeg tænkte bare, hvad fanden er det, der har så meget liv? Jeg kan også sige, at de er tæppebumpet dernede. Phil Stand-A. Ja, de har så ikke noget skjold lige nu, fordi jeg ikke har noget strøm, ikke? Men så kom ned og bygge strøm hos mig, altså. Nu bygger jeg en rapid fire. Altså, jeg er i gang, altså. Tror, de kan stadig godt skyde. Og mine omnisenser, de virker jo heller ikke. Ja. De virker sådan lige... Bip, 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 bip. Jamen, jeg er i gang med at bygge min base op på skjold lige nu. Sådan en mur og skjold. Jeg ved ikke, om du kan se det. Bare sådan... Strategi, hvad er det? Ja, det kan jeg godt se, men har du... hvad hedder det? Antinukes? Ja. Okay. Der har jeg en enkel. Der lige dækker helt min base, ikke? Dick slapping in progress. Ja, det er så ikke rart, det der. Du skal dø. Det er ikke rart, det der. Ej, jeg synes også... Jeg er sgu lidt ked af det, altså. Jeg er sgu lidt ked af det. Jamen altså... Når man lige mister sit strøm... Ja, det kender jeg ikke noget til. Fordi jeg har bare strøm. Ja, så fik jeg også lige strøm. Gør det? Eller sådan... Næsten. Lige... Næsten. Du bygger vel bare der, hvor... Ja. Ja, ja. Og dine fat boys, de hygger sig rigtigt dernede? Ja, de hygger sig forvildt, altså... Men de har sjovt nok alle sammen mistet deres skjold. De har... Jamen jeg har ikke... Det er jo strøm, jo. Ja, plus. Jamen, du er da helt væk. Så skal de lige have deres... Okay, ja, så kommer de selvfølgelig med bombefly og sådan noget, ikke? Tak. Tak. Ja. Ja. Så er det jo der, hvor at at jeg bare må få nogle af mine... Altså... Du ved, ikke? Ja, ja. Assist me, minions! Jeg har allerede mistet tre af dem, altså. Ja. Save me, squire! Jeg har bare bygget sådan en rapid... En rapid fire der. Yes, så fik jeg radar igen. Nej, nu. Jamen det... Hvad er det, der tager så meget strøm, altså? Det skulle da dine fat boys. Ja, det godt, det tager ikke 500 strøm hver? Hvad er det, du sagde? Hvordan der skjold der. Og nu er jeg nede i en space. Eller jeg går på vej til at være nede i en space. Med min dick slapper. Den er blevet... Altså, lige nu det er det værd, altså. Blevet det opdelt min dick, der. Nu kommer han bare nu, skal du bare have nok. Nå, du er også i gang med at angribe dem, kan jeg sige. Jamen, det har været i gang lang tid. Okay. Det er et gammelt angreb, det der. Jamen, jeg står ude for en spansk med en masse ubåde. Nå. Så, men Han har ikke bygget noget. Det kan jeg ikke bruge til noget. Nej, for han har ikke bygget noget naval. Nej. Men så kan det sgu være lidt lige meget. Men nu kommer ned til spaces, og op er det nok hyggeligt. Halløj, lille basse. Det er hyggeligt at se dig. Har du savnet mig? Lille basse. Lille basse. Har du savnet mig? Har min commander noget? Der er det her. Ej, jeg vil altså bare ønske, at de bare kunne dø, altså. Hvem? Dø. Nå, man går på vej til det. Ja, så går jeg efter deres command unit, fordi den fungerer som en lille nuke, når du springer den. Den fungerer faktisk som en ret stor nuke. Nå, sådan en stor nuke. Ja.
Der står han der og hygger sig lidt. Skjold, som svinger lige. Fantastisk lige eksempel på teamwork. Og så, er du klar? Gabul. Bum, balum. Og for dem af jer, der faktisk hørte efter, hvad jeg sagde. Jeg sagde ikke kaboom, jeg sagde kabul. Det er fordi... Kabul? Det var... Det sådan, Google har faktisk bygget en base op hos rød. Har jeg bygget en base op hos rød, eller hvad siger du? Google har bygget en base op hos rød. Du bygger en base ned hos dem. Google har bygget en base ned hos rød. Nå, ja, ja, det er det, jeg siger. Teamwork, ikke? Ja. Det skal også bare have plads til. Nej, det skal der faktisk ikke. Det er bare dårligt. What you talk about? Det skal der ikke have plads til. Jeg har bare smadret power generators der. Den der mand, den springer. Så skal jeg lige gå længere væk. Boom, baby. Boom, baby. Nu er jeg bare skulle stå i midten af en space, så jeg kan... Hvad var det, der sprang så meget? Det var en power generator 3, tror jeg. Altså, jeg kan stadigvæk mærke basen. Ja, det kan jeg også godt. Det kan være, det min... Nej. Det ved jeg sgu ikke. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Ved du hvad, det kunne være, at man lige skulle... Når nu min... jeg er så god til at bygge fly, så kunne jeg jo også lige bygge nogle gunships. Ja. Yes. Der går hernede. Så, nu har jeg kun minus 11.000 strøm. Jeg har minus 85.000 strøm. Nå nej, altså sådan effektivt. Ja. Altså sådan... Det der tal, der bare sådan står og blinker mig lige ind i hovedet, ikke? Det er sådan... Nå, på den måde. Ja. Ja. Yes. Yes. You thought you could win over me? You think that if you would just destroy some of my fat boys, that you would just... Jeg har en rapid fire lige om lidt. Har du det? Yes, Benjamin. Ej, hvor du irriterende, så har du bare bygget sådan nogle... hvad hedder det? Bare bygget sådan en her, ja. Support commander eller sådan noget. Okay, det er lidt fail. Prøv at lægge mærke til den assault bot, han har. Jeg kører lige forbi den med mine fat boys. Den står bare der. Du skal. Hvorhen siger du? Lige der, hvor mine fat boys er. Der står sådan en assault bot nede i vandet. Og skyder. Jeg kan okay, ikke ham. Jeg skulle ikke se. Den står lige ude i vandet. Jeg kan ikke se den. Nej, okay. Doesn't matter. Nå, dernede. Jamen, jeg kigger højere op. Jeg kan godt se, den står der. Ja. Der står også skyder ind i, den står også skyder ind i jorden. Jamen altså, den er bare dum, altså. Så er jeg i min rapid fire gået i gang. Nej, vent, nej. Jeg har plus én strøm. Det spiller rigtig smart, hva'? Men nu kunne det være rigtig rart, hvis den her gad virke. Men så kunne det godt være, at jeg skulle til at være lidt mere... Nu kan jeg se en space. Så se, hvordan han bliver tæppebumpet her. Oh yes. En rapid fire. Den eksploderer sådan op, jeg vil spære, og så tæppebummer den mig i lortet. Han er bare en masse transport, der ikke bliver... Hvad fanden laver? Han er i vej på drugs, altså. Kabul. Kabul? Ja, Kabul. Red Bull. Ej, min ski dør helt vildt derude til højre der. Ja. Gør de det? Ja. Hvorfor? Fordi de bliver skudt ned. Det kan jeg sgu ikke se. Og ja, han angriber mig med sin ingeniør, så altså. Ja, ja. Vi kan se Rapid Fire, hvordan den bare... Men det kan godt være, at du har Rapid Fire til lyring, men prøv at se, hvad jeg har inde i hans base, altså. Inde i Google Space?
rød. Hvad er du egentlig? Det er også rapid fire. Ja, ja, det kan man godt sige. Og alle mine, de er døde. Okay, mine forsvinder hans base hurtigt, mand. Ja, den bliver godt til at bombe der. Og så er jeg noise. Og jeg sidder bare i gang med at bygge noget anti-air. Det er fantastisk. Det er simpelthen fantastisk. Og I skal bare gå herop, og så skal I bare assiste den der, så vi kan få bygget en masse ting meget hurtigt op. Så, nu har jeg slået. Det er godt. Det har jeg også. Fandme ikke nogen skal komme og sige, at jeg ikke kan finde ud af at bygge strøm med sådan. Du kan ikke finde ud af at bygge strøm. Nej. Du skulle bare sige det. Crime Rider. Så mangler jeg bare mit mass. Hvad er det? Jamen det er det, der kommer en heavy assault bot med ned i hans base. Oh, hey guys. Ja, okay. Nå, den er jeg. Og så døde den. Nå. Der kom nissen. Et skud. Jamen jeg tror vi har vundet nu, fordi at nu begynder den rapid fire. Du kan se, den der du laver med den bare giver gas med at bygge, ikke? Den har jeg også lavet. Nå, ja. Du kan faktisk se, hvor langt der går før, at så lang tid går der før, at de bliver, går der mellem, de bliver bygget, ikke? Ja, ja, you get it, you get it. Du står også bare det skud der, boom, alum, boof, boof, boof. Uff, kan jeg lige ramme den der, hvor den skyder? Uff. Jamen, jeg har en ny taktik. Alle de steder, hvor der er mass extractor steder, så sætter jeg en fat boy der. Okay, jamen det gør du bare. Har vi nakket rød? Han ligger fast stadig. Det er skræmmende. I know. Det var derfor, jeg... Det var ny taktik. Nå, på den måde, ja. Jeg kan sige i forhold til min fætter og mig, ikke? Altså han bygger bare en masse air factories, så jeg bygger bare én ting af hver, og så sætter jeg bare en masse til at stå og supporte den. Åh, ja, det var godt du sagde det. Jeg burde jo faktisk have nogle, hvad hedder det, jeg har allerede nogle, jeg har 6 heavy gunships. Det er så fordi, at, ja, jeg har minus 500 mass. Nå. Jamen ja, det kender jeg ikke til, det der med at have minus i tingene. Det der er fedt ved den Paragon, det er at den gør, at jeg altid lige meget hvad har plus 20 mass og plus 1000 strøm. Uanset hvor meget jeg bruger. Op til, jeg kan ikke huske, 10.000 mass og 1 million strøm, tror jeg. Og så skal jeg bygge en til, eller hvad? Nå nej, men altså hvis du, altså du siger lige meget, hvor meget minus du så får. Mm. Men det er ikke helt rigtigt. Det er op til 10.000 mass og 1 million strøm. Hvad gør den så? Ja, så kan den ikke give dig mere end det. Nå. No. Det tror jeg ikke bliver noget problem. Er det? Eller det håber jeg ikke bliver noget problem. Når du begynder at komme med fly og sådan noget der, fordi han spiller lidt smart. Ja, jeg kender typen. Kender typen, ikke? Ikke? Ej. Ej. Og ikke hej, ej. Siger du ej? Jeg sagde, ej. Ikke går. Ja, jeg tror bare, jeg stopper med at bygge de der både der, det... Bare bygget, jeg kan bare i gang med at bygge en hel linje af... Du, prøv at kigge ud på mine både, ikke? Ja, hvorhenne? Den var på toppen? Helt ud til venstre, der hvor jeg bygger dem, ikke? Du kan også se de der tre både, der er dernede under, ikke? Ja. Det er sådan en standardudgave, du ved, med sådan tre kanoner, ikke? Men så har jeg min super experimental
Epic Master Bud ud til venstre. Hvad er det for en? Det er tre oven i hinanden. Nå, det er så også helt fucked ud. Åh, for helvede, jeg tænker også lige, hvad fanden er det for en? Den har jeg aldrig set, det er helt væk ud, altså. good one. That's good one. Jeg tænkte nok, du godt kunne lide dem. Yes. Get them, use me. Ja, det er det, jeg kunne bare så godt tænke mig noget mere mas og strøm og sådan noget. Altså. Nå, nu ved jeg, hvorfor jeg har så meget minus i strøm. Jeg tænkte, hvorfor har jeg så meget minus i mass? Men det er fordi, at de der, jeg sendte til bare sådan, bare bygge sådan en stribe af fatboys, de er først nu begyndt at bygge den aller sidste i den side. Nå, ja, okay. Yes. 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 Nå, vi har en Cesare her igen. Bare sende en oversæng her. Og det er noget med den. Skyd ham? Nå, okay. Skyd ham? Nå, det var en bug i min radar. Der var en bygning. Men den var der ikke alligevel. Nå. Det havde jeg ikke lige set før. Hvor er den skjold der? Der er tvær noise. Så vil jeg bare så scanne en... Nå, okay. Nå. Okay. Hvad? Ja, min baller. Min baller røg lige af, ja. Så røg din baller af, altså. Ja. Det gør det nogle gange som baller. Det gør jeg bare ikke. Det var fordi, jeg bare lød lige sådan brrrr. Nej, min... Så ja, ikke? Commander laver ikke noget. Uhyggeligt. Så kan han jo lige lave noget mere strøm. That's true. Men min rap... Nu er jeg kommet min Cesar. Den kommer ned, så den skal bare... Deploy. Ja, bare deploy på den der. Nogle gunships der. Jamen, han er allerede færdig. Så han er død. Han er færdig. Hvad er det, han har herovre? Han er væk. Han er helt væk. Jeg ved ikke, hvad der sker for ham. Nu er jeg bygget en rapid fire til lige om lidt. Lige til at tage det sidste, ikke? Lige til at rydde det sidste ud. Kom så. Fyr for helvede. Yes. Yes. Fire fry! Jeg er bare skudt rundt omkring der. Det er godt. Det er godt. Det er rigtig godt, ja. Det er godt. Nå, men så... Det var det. Jamen, så skal vi bare lige finde de sidste, jo. Ja. Det er problemet med sådan nogle store maps, det er til... Ja. Det er derfor, jeg blandt andet plejer at lave det der trick med at... teleportere rundt og... Nu har jeg jo rapid fire, så det tager bare det hele. Det kan godt være en rimelig pain. Og pain faktisk interface. Finde de sidste. Og så ja, det kan godt være, at vi er egentlig i princippet er færdige, men I skal også bare i gang med at bygge en hel stribe med Colossus. Sådan der. Ja. Der er ikke andet at gøre, jo. Nej. Det der bare rigtig dumt ved den der Tech 3 Rapid Fire Artillery, det er, at jeg egentlig bare kan sige attack, og så hen på min fætter. Han skal angribe jorden, og så begynder han bare fuldstændig tæt på med ham. Som en ond til Friendly Fire. Friendly Fire? What is this you talk about, Friendly Fire? Bum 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 bum. Nå, så ja, så blev jeg bygget. Så blev jeg færdig med at bygge af mine så fatboys. Så blev jeg bygget. Det blev til 31 fatboys. Minus dem, som, eller plus. Minus. Det rigtige tal. Det rigtige at sige. I forhold til, at der er nogen af dem, der er døde.
Du er sikker på, at du ikke har brug for noget mere rapid fire til det, ikke? Jo, men jeg er i gang med at bygge en hel stribe. Jamen, det er det, jeg mener, du... I need more. Men hvad er det der, de har, det der? Anti-air? Nå, det er airstaging, der er den der kæmpestore klods der. Jeg har teknisk set airstaging på hele venstre side af mappet. Fordi jeg har alle de der fat boys, der står rundt omkring. Nice. Det er faktisk det er faktisk ret nice. Åh ja, så var det lige dem, der lige... han havde lige sådan en lille base ind på midten der. Nej, jeg så ikke lige. Hvad fanden er det, du skyder på? Hvad? Ja, der kommer lige sådan to skud ned til mig. Bare? Åh! Lige ned på min fatboys der. Ej, du ramte lige 40% af noget af skjoldet på en af mine assaultbots. Ej. Det vil jeg altså lige sige, det er altså ikke sådan. Skal vi teste, Bivy? Skal vi teste dig? Ja. Jeg kan tage det. Hvorfor gider du ikke gå hernede? Det er det problem. Jamen det bare er sådan en sar. Sådan, gå ned og smadre den der. Nej, det har jeg ikke lyst til. Hvorfor ikke? Nej, det er okay. Okay, don't need to. Altså, jeg har kaldt dig ind til den her samtale, fordi vi skal snakke om, hvorfor du ikke gider gå ned til en anden base, ikke? Hvorfor gider du ikke det? Nej. Nej, it's okay. It's okay, I don't need to. Kommer du med en... Ej, hvor er du dum. Mm. Nu skal du dø. Du skal dø. Fuck. Jo. Det får du ikke lov til. Så jeg bliver lige bygge en rapid fire til. Og jeg er 3. Plus en lang mur af anti-air. Åh oh, ja, jeg blev da aldrig færdig. Nå, den sprang også i luften. Ja. Nej, nu har jeg faktisk rigtig meget strøm. Nu kan jeg teleportere rundt, hvis jeg vil det. De er jo færdige, jo. Nå, ja, men altså... Det betyder alligevel noget for mig, ikke? Ja, okay. Jeg havde lige mistet... Troede jeg var lige ved at gå hen til dig, fordi jeg troede, jeg havde mistet alt, hvad jeg havde. Nå, ja. Alting og sådan noget, ikke? Kæmpebombe, alting hernede. Det er væk. Nå, der er mere dernede. Ah, I see. Det, der er mest freaky, det er, at den faktisk bygger de der kolossus rimelig hurtigt. Ja. Nu er der også bare en masse... Det bare står her. Hvad skal du bygge? Du skal bygge den her. Nå, jamen gulen er jo slet ikke færdig. Hvad? Gulen er jo slet ikke færdig. Nej, jeg ved ikke, hvad fanden sker. Så jeg kommer bare ned der, og så er der bare stadig muligt shit dernede. Det er magt, der er ikke, John. Han har sådan en lille base dernede, jo. Det er magt, der er ikke. Så er det godt, jeg har nogle fat på, hvis der er på vej ned til ham. Det synes godt. Jeg havde lige 6 fatboys, der stod oppe i min base, og jeg havde lige glemt dem, du ved ikke, eller sådan. Jamen, det gør man nogle gange, du ved. Men nu bliver han... Nej, han kommer sgu stadig med lidt, det er fandme irriterende. Og han er sgu også... Ej, hvor er han irriterende. Nå, jeg troede, det kostede minus, ja, jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, hvad det kostede at teleportere rundt, men det kostede åbenbart kun 10.000 strøm og... Ja, så skulle lige haste den lidt op, vi gør. Nå, okay. Ja, ja. Nej, han er sgu mere dernede. Han gider bare ikke dø, gule. Nej. Nu skal vi skrive og slutte det her game, for nu er det bare sådan noget med... Nej, men jeg har stadig lidt, fordi... Nej, lever! Lever! Ja, yeah, ja, yeah, I have it!
de der rapid fire der, det er altså rimelig, det er okay. I got this. Stop. Stop. Og I står stadig og skyder der? Ja. Yeah. Ej. Åh, din fatboy der. Jamen det er det, jeg siger jo. Bare, det er fint. Okay. Jeg kan jo ikke stoppe dem. Jeg ved det godt, men det er bare sådan, lige så snart din rabbit og Tilly, de ser noget på mappet, så begynder de bare at skyde, ikke? Altså. Ja. Og så er tre og skyder lige nu, ikke? Ja. Så er der bare lidt mass tilbage. Skyder din rabbit og Tilly så også på det? Ja, det gør de fandme, de sendte sgu lige tre skud af det, altså. Ja. Fire, faktisk. Det er svært at ramme denne mast her, altså. Nu kommer der sådan... Altså bare mit skjold. Bare bu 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 bu, altså. Og jeg har sgu stadig nogen der. Det er da helt vildt. Kommer der også noget der nu? Jamen, vi burde have vundet nu. Nu tager jeg lige den sidste dag, ikke? Som ja, det burde være den sidste dag. Ja, altså, bortset fra, at vi... jeg bygger lige nogle omnisensorer. Vi burde have den sidst. Vi burde have vundet nu, når vi lige har nakket den sidste mast der. Så burde vi faktisk være færdige. Jamen jeg tænker til at lige rundbygge og... Er vi færdige? Omnisensor. Kom så. Nej, den er færdig. Vi er færdige nu. Vi er færdige. Altså der er ikke nogen af dem, der er døde endnu. Jeg tror ikke, de er i midten og sådan noget fix, hva'? Jeg ved det ikke. Det håber jeg sgu ikke. Men jeg bygger lige om i sensor. Og nu begynder jeg at skyde igen. Min rapid fire, hvor fanden skal jamen, de hen? Jamen de står noget hernede, fordi jeg bygger om i sensor. Nå, der er jeg. Bare nogle units, der er stående. Nej, det er nogle bygninger. Nå. Han har også noget dernede. Det skyder de så også på nu. Ja, ja. Nu har jeg også 5 rapid fire. Mm. Jeg må sgu også have overdrevet mange. Ja, fucking mange. Væk med den der. Jeg tror så vi kan stoppe produktionen af de der. Nå, hvad skal vi springe? Ja, ja. Er du med? Men inden der går ikke særlig lang tid, så... Nuclear launch detected. Det er mig. Nå. Jeg skyder ned på det der, hvor der stadig lidt tilbage. Min rapid fire giver gas. Det er bare rapid fire, det der. Det er bare... Du så kommer en nuke dernede. Altså, hvad vil du like it? Altså, nu har jeg... Okay. Der er Bambi. Chikadu. Det er den nuke der, den ser faktisk rimelig rimelig cool. Den nuke der. Ligner bare sådan en dildo. Ja. Du dræbte flest, men jeg fik flest point. Nej, sidder du vel og kigger på statistikker også? Ja. Ej, du fik meget mere score end mig. Jeg ved ikke. Åh ja, det er fordi man får point for at producere. Altså, jeg mistede jo alt mit energy og mass og sådan noget. Ja, true. Jeg er i hvert fald Benny One. Tak fordi I kiggede med i vores miniserie igen. Hej. Vi ses meget snart. Bring.